Hej og velkommen til en ny vlog på min kanal. I dag der er det onsdag den 8. april. Det er ved at være en uges tid siden, at jeg har lagt en video op, og så tænkte jeg, at nu var det på tide, at jeg fik en ny vlog herfra en dag i vores liv. Det er jo stadigvæk lockdown og corona times, så vi er jo stadig ikke ude at lave alt muligt. Men i dag, der skal jeg lave bygselvomkugler sammen med min ældste søn, og så er det bare sindssygt godt vejr. Så jeg tænker også, at vi skal ud og lave noget udenfor senere sammen med hans lillebror og sammen med Henrik, deres far og min kæreste. Og så tænkte jeg, at det kunne vi sikkert godt få en hyggelig vlog ud af, og jeg håber, at I har lyst til at kigge med. Nå, men altså dagen sover lur, så det her med at lave bygselvromkugler, det bliver ligesom, som jeg sagde, sådan en ting, som det bliver mig om, vores store dreng skal lave sammen. Og det er simpelthen så smart, fordi nede i vores bager havde I fundet på et lidt sjovt tiltag, sådan så i stedet for, at man sådan, skal lave sine romkugler, så er det bygselvromkugler, så man kan aktivere børnene her i lockdown-tiden. Så kunne man købe sådan et her sæt, hvor der så er en romkugledej, man kan skære og rulle, og så fik man pynt med. Så det er ret nemt at lave, men ret sjovt for børnene. Så det skal mig og Adam lave nu. Er du klar, Adam? Se, så laver vi det. Så viser mor dig. Så tager man sådan et her, og så ruller man en kugle, sådan der, og så dypper man den hele vejen rundt, og så lægger vi dem over på den her. Okay? Det er blevet til 9 romkugler, og de er flotte. Og vi venter lige med at spise dem til David vågner, så vi alle 4 og Henrik også kan hygge med dem. Wow, hvor er de flotte! Ja, wow, de er vildt flotte. Ja. Dem sætter vi lige herud på kø, så vi lige kan sætte sig lidt i køleskabet. Så, godt. Så kan du lige åbne køleskabet. Så skal vi lægge kun lidt ned. Så. Jeg ved ikke, om det er noget, som alle bager laver, eller om det bare lige var den her lokale bager, som synes, det var en god idé, men altså, ellers kan I i hvert fald kigge efter det. Det var en succes. Adam synes, det var sjovt, jeg synes, det var hyggeligt. Og også ret nemt. Jeg ved også godt, man kan lave sin egen romkugle fra bunden. Men det her, det var altså en fin løsning, synes jeg. Det var ret sjovt. Og nu tænker jeg bare lige, som sagt, at vi slapper lidt af, inden vi skal. Så hygger vi med dem senere, og så skal vi udenfor. Og jeg er så vild med, når vi nu alligevel bare er i lockdown. Og det eneste, man kan, det er at gå udenfor og gå en tur, at vi så bare har fået det her sindssygt lækre vejr. Ej, hvor er det fedt. Wow, jeg har lige fået en besked om, at der er kommet en pakke til mig. Lidt skørt og et projekt, som jeg ikke er helt sikker på, at det er en god idé, jeg har begivet mig ud i, men nu prøver jeg. I ved, at jeg før i tiden altid fik lavet sådan akrylnegle. Jeg har en skade på begge mine tommelfingernegle, og der er også mange af jer, der spørger, hvorfor jeg tit har plaster på og sådan noget. Det er fordi, mine negle lige simpelthen vokser grimt ud. Så jeg bliver meget usikker, når jeg ikke har akryl på dem. Jeg har ikke råd til at få det lavet hver måned, fordi jeg er på SU, og nu er jeg også på SU. Og så begyndte jeg bare nøjes med at lave akryl på tommelfingeren, og så bare tage lak på, så neglene var ensfarvet. Men det er også sådan lidt omstændigt, og nu er der jo igen lockdown, og vi aner jo ikke, hvornår salongerne åbner op igen. Så jeg kan jo slet ikke få det lavet. Nu har jeg bestilt sådan et akrylsæt med alt, hvad det indebærer, til selv at gøre det. Og det bestilte jeg i forgårs om aften, og det er så lige kommet. Det synes jeg er vildt nok. Så det tænker jeg da, jeg skal hente i dag. Og så måske prøve at se, om jeg kan finde ud af. Jeg tror, det er mega svært. Altså, det er jo sådan noget, folk tager uddannelser i at lave, men de siger, at hvis man følger vejledningen, så skulle det kunne lade sig gøre. Hej, everybody! Nu skal vi smage dem. De smager jo nok ligesom dem fra bageren, når det er det bageren, der har lavet på dejen. Det er jo et kit, jo. Ja. Ja, det er et romkugle-kit. Du skal lige tilstille. Igo. Jeg er på vej op for at hente min pakke med alle de der negleting. Jeg har bare lige sat mig i læ her, så vinden ikke går ind i mikrofonen. Jeg har tænkt mig at hente pakken, og så vise jer, hvad der er i den. Der skulle være alt i, sådan i forhold til, altså hvis man er nybegynder og skal prøve at lave akrylnegle. Og jeg tænker, at der er mange, der leder efter små projekter, de kan lave her under alt det her corona-lockdown. Og jeg ved også, at det er blevet sådan en ting, der er mange, der får lavet deres negle, så det kunne være, at der var nogen, der havde interesse for det. Men jeg tror, jeg kommer ikke til i den her video at filme, at jeg laver neglene, fordi som jeg sagde, jeg er sikker på, at det er rigtig, rigtig svært. Og jeg kommer til at skulle øve mig mange gange, før at det bliver pænt, tænker jeg. Men hvis der så er interesse for det, når jeg så har lært det, så laver jeg en video, tror jeg, hvor jeg viser, hvordan jeg gør. Men i dag, der viser jeg bare lige, hvad der er i pakken. Det er en lille pakke. Hej, Logan. Henrik, værsgo.
Nej. De har pyntet den rigtig fint. Der er lidt glimmer med. Tak for din bestilling. Vi har lyst til at forkæle dig, og derfor får du den lille gave. Det er sådan noget negleglimmer til at dekorere dem bagefter. Der er vejledningen her. Så er der akrylpulver, og jeg har valgt den farve, jeg plejer at få lavet selv. Den hedder Rose Dust. Og der bliver det sådan, ja, næsten gennemsigtigt. Det er den, jeg synes, der ligner mest ens almindelige negle. Så er der to forskellige file. Penslen, som man laver det med. Det er som også en fil, det her, eller sådan til at skrubbe den af. Negletipper, og det ser sjovt ud. Det ved jeg godt, at det ser sådan, men man folder dem ligesom sammen, og så sætter man den ind under neglen, og så former man, og så kan man gøre, så kan man forlænge neglen med akryl. Det bruger man det her til. Så er der primer, som man skal også have på inden. Og bonder. Hvad er det her? Cleaner. Det er til at rense penslen. Og akrylvæske, man blander pulveret og væsken. Som sagt, så kommer jeg ikke til at gøre det i dag, men jeg tænker, at jeg kan linke til det her selv. Men hvis jeg kan lære det, så kan jeg spare mange penge. Men jeg skal nok sådan opdatere undervejs over denne stykke tid, hvis jeg sådan, når jeg lige har lært det. Jeg sidder inde i stuen, og Henrik er inde i soveværelset, og han har lige sendt mig en sms. Please sig til mig, at vi ikke er det eneste, der kan finde på at sende en sms til hinanden, fordi vi får dovne til at gå ind og snakke sammen. Vi skulle egentlig bare have lavet noget hakkebøffer og noget i dag. Men han skriver, at vi måske skulle tage og støtte de lokale ved at købe noget takeaway. Og jeg kunne ikke være mere enig. Det bliver man jo opfordret til, hvis man har overskud til disse tider. Yeah! Takeaway! Og det er bare sådan en god undskyldning for at købe noget mad. Så nu skal vi finde ud af, hvad vi skal have at spise. Ja? Det er bare fordi, hvorfor laver du det der? Det er fordi, jeg bare lige skulle fortælle bloggen noget. Må jeg være med? Ja. Yeah. Jeg sidder og finder ud af, hvad vi skal finde på til aften. Vi skal hente kasser med mad. Det kalder Adam takeaway, hans det kasser med mad. Vi overvejer lidt Texas, og de har som børnemenu faktisk også hakkebøf med pommes, og det vil Adam gerne have. Og så kunne jeg få kylling. Jeg skal bede om to børnemenuer. Den ene skal være sådan en der grillede kyllingebryst. Og der er grovfritter til, ikke? Det er så fint. Det gør vi. Hej. Yes. Holder I fest herinde? Ja, party! Det er færdigt klokken 5. 5? Ja. Vi har snakket om at sidde ude for at spise det, for vi ved jo ikke, hvor lang tid det her gode vejr det holder, så det bør med at nyde det. Så er der mad, og vi har besluttet, at det var mere praktisk at spise end og gå ud bagefter. Lækker mad. Henrik har fået Kansas pizza. Så er vi klar. Og begge boys har fået grovfritter og hakkebøf og lidt børnegrønt. Og jeg har faktisk også fået en børnemenu. Jeg har fået kyllingfilet. Det var virkelig dejlig mad. Virkelig skønt. Og nu lige om lidt, så går vi ud og leger lidt. Og ja, det ved jeg ikke. Måske går en tur. Og så når drengene sover i aften, så skal vi se Vikings færdigt, det man nu kan. For det er vist noget med, at den sidste halvdel af sæson 6 først kommer til december. Hvis der er nogen, der efterlyser serier og sådan noget, som de kan se her under lockdown, så vil jeg godt anbefale Vikings. Især hvis man også kunne lide Game of Thrones. Og egentlig også, hvis man ikke tror, man kan lide noget af det. Fordi jeg troede ikke, at jeg nogensinde skulle se hverken Vikings eller Game of Thrones. Fordi jeg tænkte, det er slet ikke en genre for mig. Men jeg har elsket begge dele. Så det kan jeg godt anbefale. Vi er gået på legeplads. Jeg vil virkelig ønske, at det her vejr det bare fortsat for evigt. Det lyder ikke til, at det gør. Men vi krydser fingre. 1, 2, 3. Skal vi fiske? Ja. Al. Fanger du fisk, Adam? Ja, der er nogen fisk, mor. Er der ikke nogen? Nej. Kan du fiske her også? Der er i hvert fald meget det der klamme. Jeg er lige løbet ind for at købe nogle is hurtigt. De andre venter lige udenfor. Og så går vi ned og ser lidt på vandet og hygger ned og går ned til stranden og ser lidt. Så kan vi lige sidde og se solnedgangen og færgen der sejler ud. Nu er det ved at være sommer. Det er virkelig dejligt. Og det er også sådan noget her vi har brug for midt i det her nederen lockdown. Men jeg tænker i hvert fald, at det var alt for den her video. Jeg håber, I har nyt at kigge med. Der går ikke så lang tid, før jeg lægger en video op endnu, for jeg har en planlagt. Men indtil da, så må I have det godt. Prøv at se. Hej hej. Hej hej. Hej hej. Husk at købe takeaway.